Og som dem her, der har set vores reklamer på Facebook, så har I måske set, at vi har skrevet, at vi har tryllet noget sammen til jer. Der var måske en mening med, at der var det der var tryllet noget sammen til jer. Jeg ved det rent faktisk ikke. Men der er faktisk kun en måde, det kan finde ud af det på. Og derfor vil vi nu godt have lov at præsentere Lasse, som sidder lige dernede. Velkommen til. Hej. Nu snakker de en masse om det der med trylleri. Og jeg har egentlig lovet mig selv, at jeg ikke skulle det mere. Men så opdagede jeg, hvad jeg skulle optræde sammen med i dag. Og jeg kan se, at der er alt muligt lækkert grej over det hele. Og så derfor besluttede jeg mig også, at jeg selv have noget grej med. Så jeg brød reglen. Og jeg har taget noget med. Men jeg vil ikke vise jer, hvad det er endnu, før til allersidst. Først så vil jeg nemlig fortælle jer en historie. For det er det, der er. Jeg er historiefortæller. Jeg elsker at fortælle historier. Og det var en fornøjelse at høre musik i blidt, psykeduer. Og jeg skal tage jer afsted helt blidt fra starten. For det handler om en mand, der hed Hans Haltrik. Ja, i virkeligheden så hed han Hans Erik Nikolajsen. Og jeg mødte ham i en mørk kælder for mere end 20 år siden inde i Gladsaxe. Der var vi en masse mænd, der samledes en gang om måneden. Også nogle få kvinder, men vi var mest mænd. Det var i Danmarks største tryllekunstnerforening. Og jeg var medlem. Og jeg tryllede lige siden jeg var helt lille. Og da jeg blev stor nok til at være med der, så kom jeg ind i foreningen. Og jeg kom til at sidde i bestyrelsen. Og det blev mit job at tage imod nye medlemmer. Og en dag så ringede min telefon, og da jeg tog den, så var det en mand, der præsenterede sig som Hans Erik Nikolajsen. Og han spurgte, om vi i Tryllekunstnerforeningen gjorde os i sådan nogle tadar-øjeblikke. Og jeg sagde, hvis der var noget, vi gjorde i Danmarks største Tryllekunstnerforening, så var det tadar-øjeblikke. Så jeg inviterede ham til det næste møde. Og så stod jeg der, nede i den mørke kælder i Gladsaxe, bare og ventede. Og så kiggede jeg ud af døren, lige inden mødet startede. Og derude, der stod der en mand, sådan lidt grå, beigeagtig, helt sammenbøjet med hænderne dybt begravet i lommen. Han så nærmest sådan lidt helt usynlig ud. Og jeg antog med det samme, at det måtte være Hans Erik Nikolajsen. Og jeg gik ud og sagde det. Og jeg bød ham indenfor, og gav ham en kop kaffe. Og så fortalte han mig, hvorfor han havde brug for det tadar-øjeblik. Hans Erik Nikolajsen, han havde startet sin karriere som arbejdsdreng i et omrejsende cirkus. Og så var han allerede blevet spurgt den første sommer, om han ikke godt ville overtage rollen som klovn inde i manegen. Og han havde takket ja. Og for første aften, han stod der, så generede det ham, når han tog klovnenæsen på, at den der elastik, som gik hele vejen rundt om hovedet, den skar ind i sminken, og den gjorde ondt bag ørerne. Så han besluttede sig for, at han ville være den første i verden, der konstruerede en klovnenæse, som kunne sidde på uden elastik. Og Hans Erik Nikolajsen, han boede på Frederikssundsvej i København. Og da sæsonen var slut, så brugte han hele vinteren. Han eksperimenterede. Hej, velkommen. Han eksperimenterede hjemme i sin lille lejlighed, inde på kontoret, ved sit lille skrivebord med alle mulige mærkelige materialer, og prøvede at konstruere den perfekte klovnenæse. Og det varede ikke andet end få måneder, så havde han lavet den. Så begyndte det langsomt at tage fart fra den første sæson, hvor han trådte ind i manegen og tog klovnenæse på uden elastik. Velkommen igen. Hej. Kom bare ind og sæt filmstolen og sidenhed. Vi er i gang med at fortælle historier om en mand, der hedder Hans Haltrik. Han hedder i virkeligheden Hans Erik Nikolajsen, men I finder ud af, hvorfor han bliver kaldt Hans Haltrik lige om lidt. Så stod han der i manegen, og så rygtes det i klovneverdenen, at Hans Erik Nikolajsen, han havde en klovnenæse, som sad på uden elastik. Det spredte sig langsomt ud i hele landet. Ud over landets grænser, ud i hele Europa, og faktisk ud i hele verden. Og snart så vil alle klovne i hele verden købe klovnenæser af manden på Frederikssundsvej.
Så en sommer, sådan en rigtig varm, lummer sommer, så sad han der ved sit lille skrivebord, og han havde lavet klovnenæser til et utal af klovne. Så sad han der. Sveden dryppede fra hans pande, og han blev bare nødt til at åbne vinduet. Han havde lige færdiggjort den allervigtigste klovnenæse i hele hans karriere. Den lå lige foran ham. Nu siger jeg ikke, hvad det er for en klovn. Det kunne være igen. Men den lå der, og da han åbnede vinduet, så kom vinden. Som en trakt, så blev den presset ind gennem hans lille vindue. Og så farede den hen over bordet. Og så rev den alle klovnenæserne ned på Hans Erik Nikolajsens bord. Men han var lynhurtig. Som en ninja, så greb han den vigtige klovnenæse, puttede den i en kuvert og forseglede den med det samme. Og samme eftermiddag, så postede han. Men hvad han ikke vidste var, at det desværre ikke var den rigtige klovnenæse. For da klovnen modtog den og tog den på, så nåede han kun halvt ind i sin forestilling. Så tabte han ikke kun klovnenæsen, men han tabte masken, hele sin forestilling, og så måtte han gå bedrøvet ud af manegen. Og så rygtes det, ikke kun i Danmark, men hele vejen ud over landets grænser, hele vejen ud i Europa og ud i resten af verden, at klovnenæsemanden fra Frederikssundsvej i København, han var begyndt at fejle. Og så var der ingen, der nogensinde købte klovnenæser af mere. Ja, så endte han som vicevært i den der opgang, han boede i. Og det var det, der var problemet. Han ville så gerne have en bro tilbage til sit gamle liv som klovnenæsemand, og det var der, han skulle bruge Tadar-øjeblikket. Det var der, jeg kom ind i billedet. Det var der, og jeg havde en idé. Jeg vidste præcis, hvordan vi skulle gøre det. Jeg vidste om det her. Det kan være, at det er lidt svært for jer at se dernede fra, men det er helt fint. Det er helt frisk tryllestøv, det her. Men inviterer bare klokkeblomst hjem på en lille kop kaffe. Så drøser hun det ned i en blender, og så kværner man det bare ved det her. Det gav jeg ham. Så kunne han have det med sig, altid når han skulle det. Så skulle han bare gøre sådan her. Han stak hånden i lommen og sagde, så skulle han fremtage en klovnenæse. Og hvis der var nogen, der opponerede imod, hvad de så skulle han jo bare tage den der lille smule tryllepulver. Ikke så meget, bare drøse en lille smule over. Ikke for meget, kun lige til det virkede. Og så ville klovnenæsen dukke op. Ja, så kunne han fortælle om, hvordan han havde konstrueret den. Hvilken farve den havde. Hvor meget den varede. Nej, han kunne også gemme den til senere. Og så kunne han altid tage en lille smule tryllepulver, lige drøse over, når han var færdig med historien. Og så ville... Så kunne han gå videre med sit liv. Så øvede han sig en hel vinter. Der bestilte han ikke andet end at rende rundt der i vores forening og trylle klovnenæsser frem. Fordi han nægtede at trylle dem væk igen. Ja, det var noget, vi tryllekunstnere, vi er meget fokuseret på, at alle træk ligesom skal være afsluttet. Hvis man tryller noget frem, skal det væk igen, eller omvendt. Men han har særligt tryllet kun klovnenæsser frem. Og til sidst så var vi en lille smule trætte af alle de klovnenæsser i foreningen. Så vi gav ham hånden og takkede for hans ivrige deltagelse. Og så synes vi, at han skulle gå ud i verden og prøve det der Tadar-øjeblik af. Og så hørte vi ikke noget fra ham i ret lang tid. Det var ikke før jeg på vandrørene hørte en historie nede fra bageren på Frederikssundsvej. Det var en tidlig morgen. Der havde der stået en mand, sådan en lidt grå mand, sådan lidt duknakket med hænderne dybt begravet i lommen. Han havde stået der i kø og ventet på, at det blev hans tur. Og lige bag ved ham, der havde der stået en mor med sin datter. Og datteren havde sådan taget ham, manden i jakken, og rykket lidt i jakken, og så havde han vendt sig om og kigget på hende. Så hun sagde, det er ikke dig, der er vicevært hjemme i vores opgang. Og han sagde, han troede ikke sine egne ører. Han stod bare der og tænkte, nej. Men så blev han enig med sig selv. At nu ville han gøre det. Han ville gøre det, han aldrig havde gjort før, og troede, at han nogensinde skulle gøre igen. Han tog klovnenæsen fra. Han huskede at tryllepulveret bare en lille smule. Ikke for meget, kun lige til det virkede. Og så fortalte han pigen hele historien. Og hun kiggede op på ham og sagde, ved du hvad, fra nu af, så vil jeg aldrig nogensinde kalde dig vicevært mere. Så vil jeg kalde dig for klovnenæsemand. Og så sagde Hans Erik Nikolajsen, tak. Og så gjorde han noget, han heller ikke havde troet, han skulle gøre nogensinde mere.
gik han op til disken. Og så bestilte han sig et lille franskbrød med blå birkes på, og det tog han under armen. Og så gik han hjem til sin lejlighed på Frederikshundsvej. Det var historien om Hans Erik Nikolajsen. Og så er der det der med den der papirspose. Jeg ved ikke om... Har I lyst til at se? Altså, det er fordi... Det er jo lidt ligesom Obelix, som ryger i gryden som helt lille, og så er han stærk resten. Jeg ved ikke, jeg har røget en eller anden form for tryllegryde, da jeg var helt lille. Og så har det interesseret mig lige siden. Og nu gør jeg altså det der, som jeg egentlig var holdt op med at gøre. Nu vil jeg gerne vise jer noget. Jeg vil gerne vise jer det første trick, jeg overhovedet viste for nogen. Nogensinde. Og ja, nu gør jeg det. Det er ikke det her, det er bare noget, jeg forbereder, og det er fordi, jeg har lovet Thomas, at jeg ikke sviner for meget op. Så der skal jo andre her, så jeg skal lige forberede en lille smule sådan. Så kommer det. Jeg skal måske fortælle historien først om det, inden jeg lige kaster mig ud i det. Historien er den. Det første trick, jeg overhovedet viste for nogen, det var, da jeg var 12 år gammel. Det var i min forældres campingvogn. Det var faktisk på Svinø Strand, som ligger i hvilken retning er det her? Deroppe, der var en campingvogn. Eller det var rent faktisk ude i forteltet, da jeg lavede det. Og jeg havde inviteret 5-6 af mine allerbedste venner indenfor, og de sad på klapstole, og de spiste popcorn og drak sodavand, og så viste jeg dem det her trick. Det her. Jeg vidste dem, jeg havde 1, 2, 3, 4, 5 store kort. Så tog jeg et af kortene, og så smed jeg væk. Så knipsede jeg med fingrene. Og så viste jeg dem, at jeg stadigvæk havde 1, 2, 3, 4, 5 store kort. Og ved I, hvad så de gjorde? Så rakte de armene op over hovedet, så råbte de, Lasse, du er fantastisk! Ja. Lasse, du er fantastisk! Ja. Perfekt, tak for det. Nej, jeg ved godt, det var for meget bedt om lige på starten, jamen. Det var derfor, jeg startede med historien, lige for at vi lærte hinanden lidt at kende, men det var perfekt. Jeg tror, at det der kan sprede sig. Og det er altså også noget, tryllekunstnere aldrig nogensinde gør. De laver aldrig det samme trick 2 gange. Men hvis vi kunne aftale, at I ikke har set det, så kunne vi lige prøve at lave det 1 gang til, så tror jeg, at den der stemning derovre, den spreder sig lige så stille og roligt. Er I med på det? Vi prøver det igen. Okay, altså det her, det var det første trick, jeg overhovedet lavede for nogen. Nogensinde. Det var i mine forældres campingvogn. Eller ude i deres fortæt var det. Jeg var 10 år gammel. Ja, det er min historie. Jeg skruer lidt en smule op for det nu, ikke? Jeg var 10 år gammel, og jeg inviterede 15-17 stykker af mine allerbedste venner indenfor. Ja, og de drak popcorn og spiste sodavand på klapstol. Og jeg viste dem præcis det her. Jeg viste dem, jeg havde 1, 2, 3, 4, 5 store kort. Og så tog jeg 1 kort og smed væk. Eller jeg tog 2 kort og smed væk. Og så knipsede jeg med fingrene. Sådan her. Og så havde jeg 1, 2, 3, 4, 5 kort. Så rakte jeg armen op over hovedet. Jeg vidste det! Jeg vidste det, kunne det! Ej, jeg tror rent faktisk, at de vil kunne høre det nede i den anden ende. Hvis vi nu bryder alle regler og laver tricket 1 gang til. Jeg ved, altså, vi lader bare som om vi overhovedet ikke har set det før. Altså, det her, det var det første trick, jeg nogensinde viste mig. Jeg havde inviteret en af mine forældres fortelt. Jeg tror, der var en 50-55 stykker. Det var en meget stor fortelt, mine forældre havde. Ja, og de drak klapstol og spiste popcorn og alt det der andet der. Og jeg vidste dem, jeg havde 1, 2, 3, 4, 5 store kort. Og så tog jeg 1 kort og smed væk. Jeg tog 2. Den her gang, der gav jeg bare 3, 4. Jeg smed 5 kort væk. Eller 6 kort. 7 kort. Jeg gav faktisk 8. Eller 9 kort. Og så knipsede jeg med fingrene. Og så gjorde de sig klar. Fordi jeg vidste dem, jeg stadigvæk havde 1, 2, 3. Jeg havde 4. Jeg havde 5 store kort, og så råbte de alle sammen! Yes! Yes!
det er bare... Nu er jeg ligesom i gang. Nu er jeg varmet op. Nu har jeg faktisk... Må jeg vise jer et mere? Bare et lille hurtigt. Er der tid til det? Masser af tid. Perfekt. Okay, et mere. Et lille hurtigt et. Men det er fjollet. Det er meget fjollet. Det var faktisk det allerførste trick, som jeg så nogensinde. Det var min farfar. Han hed Børge. Han boede på Algoritmsvej i Næstved. Og nogle gange, så når jeg blev passet der, kender du også en, der hedder Børge? Nej. Det kunne være creepy. Men okay. Og nogle gange, når jeg blev passet der, så sad min farfar inde i stuen og røg sig en lille cigaret, indtil min farmor kom løbende ud fra køkkenet og sagde, hey, kan du stoppe med det, der sætter sig i gardinerne? Men så når jeg fik lov til at sidde derinde lidt mere, så sagde han nogle gange, at han ville gerne ville vise mig noget. Og en dag så sagde han, hey, stik lige ud i køkkenet og hent en brun papirspose og en flaske ketchup, så skal jeg vise dig noget. Og det gjorde jeg. Og så løb jeg ud i køkkenet til min farmor, og så hentede en brun papirspose og en flaske ketchup. Og så puttede han den ned i posen, og så sagde han de magiske ord, hokus pokus, Lasses hoved er fyldt med krokus. Og så forsvandt ketchupen simpelthen. Ja, den er faktisk væk. Så svinger han hånden herover igen. Og så dukkede ketchupen den igen. Jamen han oppede sig, for jeg spurgte, at jeg havde det lidt ligesom jeg. Jeg sagde også, at det er noget værd fjol. Så jeg kan du ikke gøre det en gang til, så han jo, det kan jeg godt læse. Men du skal gøre det bedre, så jeg sagde, det kan du tro. Svinger han hånden ind over igen. Hokus pokus, jeg elsker kylling i kokos. Og så forsvandt ketchupflasken. Så ja, det der, det har du vist mig en gang, det blev simpelthen nødt til at oppe dit game en lille smule. Så det kan jeg da godt prøve at se, jeg kan gøre sådan her. Og så vifter han hånden henover, og I tror, det er løgn. Men når jeg kigger ned, så er den kommet tilbage. Ja. Og sådan blev det faktisk ved den eftermiddag. Og til sidst sagde min farfar, hokus pokus, nu er magien i fokus. Jeg ved ikke, hvor han fik alle de der trylleformularer fra. Men så forsvandt ketchupflasken. Og i stedet for, så ville jeg han gøre det sin gang. Han vil gerne skåle med jer. Og sådan var det at være på besøg hos min farfar. Og nu har jeg været rigtig glad for at være på besøg her. Men nu skal jeg give scenen videre. Ellers bliver jeg bare ved med at ævle om alle mulige historier og ting og personer, jeg har mødt i mit liv. Så tusind tak, fordi I lyttede. Tak. Skal vi så lige tage en gang til?